Henrik Halborg startede i foråret 1991 i Kalundborg som landmålingsansvarlig for de 2 ankerblokke-kassoner. Efter at have deltaget i placeringen af pyloner og ankerblokke i brolinjen, fik han ansvaret for alt dansk landmålingspersonale som Assistant Chief Surveyor hos GBC. Han var derfor administrativt involveret i placeringen af alle bropiller, ankerblokke og pyloner, både over og under vandet. Efter færdigstøbningen blev Henrik ansat hos Estem, det franske firma, som stod for installationen af alle stålelementer på overdelen af broen. Dette projekt har givet en massiv erfaringsballast, som har gavnet HLM i mange situationer. Disse store byggerier viser, hvor vigtigt det er at kunne samarbejde på tværs af faglige grænser og kunne forudse landmålingsproblemer, før de bliver et problem for projektet.